På mandag sender Zulu dig igen en tur på anstalten. I aften der kommer publikum og ser vores forestilling, som jo er en musical. Jeg har jo den erfaring fra dramatikken, der skal til. Det er sådan, at jeg besluttede, at vi skal spille Ronja Røvet. Ja, det er sådan en dejlig historie. Her er det så, min flok af håbefulde talenter. Ronja, Ronja, kom nu hjem. Kunne det så være nu, at Ronjas mor kom på scenen? Skalpære! Glæd dig til anstalten. Mandag 21.30.